Velkommen til Traktor Ladies Strikkast. Ej, okay. Det er lige sindssygt nok. Hej og velkommen til Traktor Ladies Strikkast. Mit navn er Maja. På sociale medier og Ravelry, der går jeg under navnet Traktor Lady. Og det næste, jeg ved ikke hvor lang tid, det må du se i bunden af videoen, der vil jeg sidde her og snakke om strik. Velkommen tilbage, hvis du er trofast seer. Det er længe siden, jeg sidst har lavet noget. Det var i september sidste år, altså 2023, at jeg sidst lavede en almindelig sådan podcast. Så lavede jeg en til jul, og så er vi her nu. Så jeg tænker måske 2024 bliver sådan et år, hvor at der kommer kvartalsmæssige podcasts. Måske. Det vil vise sig. Det kommer, når det passer ind i mit liv. Og det passede ind i dag. I dag er det den 1. april, og det er ikke en april snart. Og jeg er alene hjemme. Jeg tog nemlig tidligere på påskeferie, fordi jeg skulle på arbejde i går. Og så har jeg hele dagen herhjemme, indtil mine mænd og børn kommer hjem i aften engang. Og det er anden påskedag. Derfor er det fridag, så jeg er herhjemme. Og jeg har også taget påsketøj på. Vi starter det potterwear her. Det er et par smækbukser. Jeg skal lige rejse mig op, så man kan se de bukser. Det er et par smækbukser fra et engelsk mærke, der hedder Run and Fly. Som jeg første gang fik introduceret af en fra min online strikkegruppe. Og som jeg elsker. Og har nu 2 par smækbukser og en sådan en smæknederdel. Og det her det er sådan en særlig påskeudgave, der kom i år, som jeg bare ikke kunne stå for. Så den har jeg også på, da jeg var på arbejde, jeg på nærmest til påsken. Og indenunder har jeg en Sorel spring, sommersorel, som jeg har snakket om tidligere. Hvis du ikke har set med før, så ligger der en masse gamle afsnit, du kan hygge dig med. Og hvis du har set med før, så tak for tålmodigheden. Fedt, at I stadigvæk gider at se med, selvom at jeg er sådan lidt sporadisk. Vi har meget på programmet i dag, så vi må hellere bare lige komme i gang. Jeg skal også lige komme tilbage ind i gamet. Jeg skal også lige huske, hvordan det er, jeg plejer at gøre det her. Og husk ikke at kigge for meget over på skærmen, jeg kan se, men ind på kameraet, hvor I ser mig. Så I kan se, at jeg snakker direkte. Det er dig, jeg snakker til. Vi har sindssygt meget på programmet i dag. Nogle af tingene kommer til at køre sådan lidt hurtigt igennem. Jeg sidder med en kuglepind. Ikke fordi men nogle af tingene kommer nok til at køre sådan lidt hurtigt igennem, fordi jeg tænker, at jeg må hellere gennemgå, hvad jeg er blevet færdig med siden sidst. Og sidst jeg sådan rigtig lavede det var i september. Så der er altså ret meget, jeg er blevet færdig med. Men en del af det har været gaver og noget, jeg har givet væk, så det har jeg bare billeder af. Og det kommer ikke til at gå så meget i dybden med. Og så er der andre ting, som bare ikke lige er her i huset lige nu. Så jeg kommer til at have mest fokus på det, jeg har lavet sådan i år, eller det, som jeg synes, der er mest interessant at snakke om, af en eller anden grund. Så vi starter med det, som jeg blev færdig med. Tættest på det sidste, jeg viste i september, det var, at jeg var blevet færdig med septemberstrømperne i Alone Sock Lady Samstrik 2023. Og lige efter det, der blev jeg færdig med et andet projekt. Men det projekt var hemmeligt, så det måtte jeg ikke snakke om. Og jeg kan ikke huske, om jeg snakker om det i min julepodcast. Men de står her. Det var, hvis du har fulgt med, så ved du, at jeg har en ting med de her gnomes, nisser, som Sarah Shearer, hun laver opskrifter til. Imagine Landscapes hedder hun. Og hende bliver teststrikker for at skulle teste, eller det spurgte mig, jeg ville teste, hendes decembernisse. Hver år i december laver hun en sammenstrik, en mystery knit along, hvor man ikke ved, hvad det ender med, men man ved, det ender med en nisse. Jo, endte det så med 2 ting. Så i år, så er den hedder Snow Matter What. Og i år var det altså sådan et sæt her. Og historien var, at ham her faldt ned i en sø, et eller andet, brønd. Og så kom han helt frossen op. Det stod der i hvert fald noget om. Og nu er det længe siden, så jeg kan ikke helt huske det. Men han er strikket i en grøn, som jeg tror nok er sådan en fra Alone Sock Lady. Den orange er en Avetta, den brune er også en Avetta, og denne her, det er svært at se med lyset her, er sådan en glimmer en.
der er beskidt, fordi jeg tænkte, det passer meget godt til en snemand. En lidt beskidt glimmer en, som er fra Frederiksminde Unica Design. Og så har jeg givet den sådan nogle hårnåle i armene. Ja. Apropos hårnåle, jeg har klippet af mit hår af, så hvis du tænker, der er der sket lidt, så New Year, New Me, eller et eller andet. Nu springer jeg lidt i det, ikke? Det der skete, det er, at i slutningen af 2023, der havde min yngste søn nogle lus med hjem. Og jeg skruer altså lige lidt ned for lyset, hvis det er meget skarpt det her. Nå, han havde lus med hjem, og så... sådan. Det tror jeg bedre, jeg kan leve med det her. Og dem var jeg simpelthen så heldig at få. Og jeg har aldrig nogensinde før i mit liv haft lus, så det var jeg ikke sådan synderligt tilfreds med. Det synes jeg var ret så klammer. Og så fik vi alle sammen lusekur, og jeg bad alt håret af mine børn, fordi så kunne de jo ikke, altså hvis der ikke er noget hår, så er der ikke nogen lus. Men det synes jeg måske også var en drastisk løsning. Så fik vi lus igen i starten af året, og så, lus altså. Nå, og så nåede jeg frem til, at luseshampoo, eller så fandt jeg ud af, at luseshampoo er sygt dyrt. Det har aldrig været et problem, jeg har haft dealet med før, så jeg vidste det ikke. Men det er sindssygt dyrt, og når man så havde så langt hår, som jeg havde, så, altså det gik sådan hernede til eller sådan noget, så kostede det jo en helt dunk, hver eneste gang jeg skulle bruge luseshampoo. Og så tænkte jeg, jeg må klippe noget af det af. Jeg havde faktisk bare tænkt, at det skulle være lidt kortere, men så fandt jeg ud af, at man kunne donere sit hår til parykker til folk, som ikke af en eller anden sygdomsårsager ikke selv ligesom har hår. Og så tænkte jeg, man kunne det også bare, hvor meget skal man så klippe af, og så skulle man klippe 25, og så klippede jeg 40. Så jeg gjorde det ikke selv. Jeg var inde hos en frisør. Jeg skrev faktisk inde på sådan en frisørskoleforum inde på Facebook, om der var nogen, der havde lyst til at klippe i hvert fald 25 cm af, og det var der bare en, hun var bare sådan, ja, det kunne være for sindssygt at prøve. Så jeg gik fra foran, der fik jeg klippet 29 cm af, og bagved, der var det 39 cm. Så det var, der røg sgu lige lidt. Så nu er det sådan her, og jeg er mega glad for det. Og jeg har næsten kun fået søde kommentarer. Måske også fordi folk generelt er for godt opdraget til at sige, det ser helvedes ud. Ej, jeg tror altså også, det er fordi folk synes, at det er fint til mig. Jeg er i hvert fald virkelig glad for det. Jeg synes, det er dejligt ikke at have hår over det hele, når jeg skal sove. Før så skulle jeg lave det en flætning, fordi ellers så bliver jeg sådan sindssyg af, at jeg rev mig selv i håret, når jeg sov. Og man kan ikke sove med en knold i, så har man ondt i hovedet og sådan. Ej, men jeg synes, faktisk er det her virkelig, virkelig, virkelig rart. Så det kan anbefales. Og så er jeg også sådan lidt sommerklar. Ja, så hvis du har virkelig langt hår, og ikke har haft det behandlet med alt muligt crap og farvet og sådan noget, så doner det du. Altså, hvis du har lyst. Du skal ikke lade være. Du skal bare lade være. Men altså, jeg synes, det er dejligt. Og så må vi se. Det kan sagtens være, at det bliver langt igen, fordi det skulle også lidt nemmere at holde langt hår, ikke? Altså, så behøver jeg ikke sådan tænke så meget over det. Men min hovedbund har virkelig været glad for det her. Fordi jeg havde også lidt tendenser til sådan en skæld, og fordi jeg havde en tendens til altid at sætte mit hår op, mens det var vådt, så fik jeg sådan en kradsende hovedbund og sådan noget, altså svamp eller et eller andet, jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Men altså, det her, det har virkelig, fordi jeg sætter det jo sjovt nok ikke op, når det ikke kan komme op. Altså, jeg kan ikke rigtig lave en... der er ikke så meget at lave en hestehæl ud af her. Så jeg har sådan nogle, hvad hedder de, sådan nogle spænder, ting, krampe, fiduser, som jeg nogle gange lige sætter i, hvis jeg sådan skal være sikker på, at jeg får min håret i hovedet. Så putter jeg det med. Nå, men det var slet ikke det, vi kom fra. Det var de her nisser. Det var en sidebemærkning om min nye frisyr. No matter what, begge små demilutter følger med i den samme opskrift. Og jeg har teststrikket den, som sagt, så jeg er færdig med den i sådan noget september, og så måtte jeg jo ikke afsløre noget før december, så der ligger et opslag med alle klusene på min Instagram, hvor man ligesom kan se, hvad hver klue var. Men jeg er ret vild med dem. Jeg kunne godt finde på at lave nogle flere. Og så bor de selvfølgelig heroppe sammen med alle de andre nisser. Har jeg lavet en mere siden måske? Nej, det har jeg ikke. Fordi den der op har jeg vist jer. Og den tror jeg var den... Den tror jeg måske var den næstnyeste. Før den der. Ja, så fik jeg også set mig bagfra. Det var dejligt. Nå, derefter så strikkede jeg en polkahue. Polkahuen, den kan jeg ikke vise frem, fordi den har jeg afleveret til modtageren, og modtageren flyttede til USA. Så. Men polkahuen er en opskrift fra Libe KBH, som jeg varmt kan anbefale. Jeg sætter lige et billede ind her, hvor det er min søn, der er model.
Den er strikket til min veninde, Bettinas datter, og hun er mega glad for den. Altså det er så fedt. Det er sådan, jeg tror aldrig, jeg strikker noget, som nogen er blevet så glade for nærmest før, altså udover min nærmeste familie. Mathea har bare brugt den helt vildt meget, og nu er de flyttet til USA. Nu må vi se, om hun stadig har taget den med, det ved jeg faktisk ikke. Det kan være, jeg skal spørge Bettina om det. Nå, men den kan jeg virkelig anbefale. Den er strikket 100% i rester, den som der er et billede af her. Altså jeg har bare kørt en restestribe og en restestribe og en restestribe. Først havde jeg tænkt, at jeg skulle kun have 4 farver, og så til sidst, da jeg lavede de første 4 farver, så var jeg sådan, nej, vi kører videre. Og så kørte jeg bare farver, og så havde jeg en tråd, der gik igen hele vejen igennem, som var en coast, tror jeg. Jeg havde liggende i noget grå, for jeg tænkte, du kunne dæmpe det lidt. Ja, den er blevet pissegod. Den er virkelig fin. Så polkahuen fra Liebe KPH. Og den har jeg faktisk strikket 2 af, så nu siger jeg det med det samme. Så behøver jeg ikke nævne den igen senere. Fordi til jul, så strikkede jeg til min yngste søns klassepædagog. Der strikkede jeg en kun i lilla striber. Den kan jeg også lige sætte billederne af. Der er et billede, hvor jeg har den på, måske. Men der strikkede jeg, fordi hendes yndlingsfarve var lilla, og jeg havde ikke rigtig noget lilla. Og så fandt jeg ud af, at Jaco var ved at... altså det bliver udfaset fra Kamarose, og jeg kan virkelig godt lide Jaco. Men det betyder også, at det var sat ned med sådan 50% ude hos Little Yarns ude ved Rønte. Så købte jeg 3 farver lilla, og så arvede jeg en lilla farve fra Kirsten Brun. Jeg har sikkert sagt noget af det her i december også, men altså nu siger jeg det igen, ikke? Det kan sikkert tåle en repetition. Men så fik jeg en lille rest, som Kirsten Brun har brugt i hendes Big Spite sjal, og så brugte jeg det som den sidste. Og så lavede jeg bare lilla striber, og den gav jeg til Lisette, og det gør min søn. Og det blev hun meget glad for. Så glad, at der var en af de andre pædagoger, der sagde, nu fik jeg nok travlt med alle de huer, jeg skulle til at strikke. Det kommer ikke til at ske. Nå, så det var 2 polkahuer. Derudover, så har jeg strikket Nis Gårdbos hue. Og Nis Gårdbo, nu kommer der en lang historie igen. Den kan jeg heller ikke vise frem, den ligger på mit arbejde. Billede. Måske et billede, hvor min kollega Annette har den på. Det kan godt være. Nis Gårdbo er et gammelt udtryk for... altså, Gårdbo er et gammelt udtryk for nisse. Altså før nisser, som vi kender dem i dag, så havde vi gårdboer i Danmark. Og grunden til, at de så kom til at hedde nisser, det var fordi, at den ofte hed Nis, den gårdbo, der var, fordi Nis var det mest brugte navn på det tidspunkt i Danmark. Så derfor så var det naturligt, at man kaldte den Nis, fordi det var der mange, der hed. Peter-agtigt ville det have været i dag, ikke? Og derfor så kom han til at hedde Nis Gårdbo. Og så udviklede det sig til det, som vi i dag kender som nisser. Gårdboen var noget større end nisserne. Altså når jeg tænker nisser i dag, så tænker jeg jo noget, som er sådan på størrelse med dem her, måske lidt større. Sådan den der størrelse. Men gårdboen, han var sådan på størrelse med et 5-6-årig barn. Og så var han lidt en gnavpot. Han var faktisk lidt ond i sulet. Og jeg arbejdede med juleferien, og på mit arbejde, jeg arbejder som museumsformidler op på Det Grønne Museum i Auning på Djursland. Og der skulle jeg stå for vores juleudstilling. Og i den sammenhæng, så lavede jeg simpelthen en opskrift på en traditionel nissehue, eller den, som jeg tænker, at Nis Gårdbo ville have haft. Så det er en helt simpel nissehue, hvor der kun er ret, og så indtagninger. Der er ikke nogen vrangmasker, der er ikke noget, det er bare ret. Så den er meget, meget nem at gå til. Opskriften kan kun købes på museet. Og kun til jul. Det er meget begrænset. Det kan godt være, at den kommer ud på et tidspunkt. Nu må vi se, om jeg selv udgiver den på et tidspunkt. Men i hvert fald, så lavede jeg den til mit arbejde, og så lavede jeg den både sådan, så at gårdbogen ude i vores lade havde en på, og en, der kunne hænge i butikken, så man kunne se, hvordan den så ud. Og så var det en del af julens opgave, var så at gå ud i laden og se, om man kunne finde nissen. Altså gårdbogen. Fordi han bor ude i laden. Der er noget råd. I må følge. Ja, det går stærkt her i firmaet i dag. Nå, så jeg lavede en opskrift, og hvor der også står den historiske baggrund for det her med nisser, og hvordan nissen er blevet til det, som nissen er i dag i Danmark. Fordi at det er en meget sådan skandinavisk
ting. Og samtidig så er der noget, der minder om nissen i hele verden. Hvilket gjorde, at jeg har haft meget sådan store tanker om nisser. Nå, men det kan man så læse noget mere om. I opskriften, der er der lige sådan 2 sider, der handler om nissens historie. Altså fra gårdbu til nisse, og så er det mere sådan nutidige nisse og nissetegner og sådan noget. Og det er meget kort, ikke? Og så er der opskriften, og så er der billeder, og så er der, hvordan man laver en quest, cirka. Det var også billigt. Nå, men den har jeg strikket 2 af. En til gårdboen, og så en til butikken op på mit arbejde. Og det ligger så sjovt nok i kassen med juleting op på mit arbejde. Så er der Alone Sock Lady strømperne fra oktober, november og december. Og dem kunne jeg sagtens vise frem, de ligger inde i kassen. Men jeg tænkte, at det var lige så nemt, at jeg bare ville vise oktober, november og december strømperne. Oktober tror jeg nok blev strikket i den farve, som der hedder Take My Money Please. Fordi den er bare mega flot, og det er mig selv, der har sammensat den. Og så har Lone farvet den, fordi hun er så dygtig. Og jeg elsker den, det er jo all kind of neon, ikke? Og jeg kan ikke huske, hvad de andre, jeg kan ikke huske, hvilke farver jeg strikkede i hvilke måneder. Men jeg tænkte, at jeg kunne godt lave sådan en gennemgående, jeg strikkede alle 12 måneder. Sidste år var jeg jo med i Alone Sock Ladies sammenstrik 2023, og strikkede et par strømper om måneden, alle 12 måneder i året. Og har også fået det her The Winner Takes It All fedet fra Lone til at strikke nye strømper. Og jeg har i hvert fald 12 nøgler af Lones garn. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke kan få den længere ned. Jeg havde 15 sidste år, og nu har jeg nok stadig 15 nøgler. Ej, jeg har været bedre, men det er jo også, så køber jeg julekalender og sådan noget, eller adventskalender og sådan noget. Jeg har stadigvæk masser af striber af Lonegarn, men jeg besluttede mig for ikke at sådan stresse over de der strømper i år. Og jeg har heller ikke rigtig nået at bruge ret mange af dem, jeg strikkede sidste år, så derfor så tænkte jeg, at i år, så tager jeg den. Lone har også lavet reglerne om, i den, der hedder Alone Sock Lady sammenstrik 2024. Der må man gerne bare være med en enkelt måned, hvis man har lyst til det. Så der tænker jeg, at jeg kommer til at tage et par måneder hen over sommeren, hvor det er rart at sidde med nogle små projekter. Så jeg har ikke strikket nogen af Lones strømper i år endnu. De skal nok komme. Men jeg strikkede altså alle 12 par sidste år, og alle sammen, ikke dem alle sammen, næsten alle sammen er strikket som helt almindelige vanilla socks. Dem jeg strikkede i december, der strikkede jeg dem af, der havde hun lavet sådan et adventsgarn, eller sådan advent, altså julekalendergarn, hvor man fik en ny stribe, eller skulle strikke en stribe om dagen fra den 1. til den 24. Og så strikkede jeg dem sådan op ad benet, og så strikkede jeg foden, det kan I se her, ikke? I en anden farve. Og dem er jeg helt vildt glad for. At det er med alle mine Lone-strømper. Men dem har jeg strikket med rib i hele kofstykket, som jo er længere. Ellers så alle de andre, det tror jeg nærmest bare, jeg har kørt vanilla, og så nogle gange lavet sådan et slipstitch mønster. Der har ikke været nogen sådan. Nej, jeg har også lavet et enkelt, hvor der var mønster. Det var de der sommerfuglagtige nogen. Det er også lige meget. Hvis man vil se det, så må man gå tilbage og se nogle gamle afsnit, eller kigge ind på min Instagram. Der ligger der billeder af dem alle sammen, og på alle sammen står der, hvad farven på garnet hedder, hvor meget garn jeg har brugt. Det kan man også se her. Alle informationer ligger på Instagram. Godt. Og så kommer vi til noget spændende nu. Fordi så er jeg blevet, nu kan jeg vise noget. Woo! Så er jeg nemlig blevet færdig med noget, som jeg satte en kald i gang med. Jeg startede jo Feel Sweater-kalden, og det var egentlig fordi, jeg startede med bare sådan at skrive ud på Instagram, om der var andre, der havde lyst til. Jeg tror, jeg skrev, dem vil jeg gerne strikke, og så var der mange, der skrev, det vil jeg også gerne, lave du en kald. Og så lavede jeg en kald. En kald er også det, der hedder en samstrik på dansk. Det står bare for knit along på engelsk. Og der lavede jeg en kald på Feel Sweateren. Og jeg laver som udgangspunkt ret sådan åbne sammenstrikker. Jeg vil helst ikke have sådan nogle, hvor der er for mange regler om, man skal være færdig, og man skal gøre dit og det og dut. Så derfor så tror jeg bare, jeg havde sagt, at man skulle ligesom i gang inden for den periode, og så kunne man være med. Og så havde Camilla Vad, som har lavet opskriften, doneret en præmie til en international deltager, og Genuina havde det lavet til en dansk deltager. Det er længe siden, det ligger langt tilbage i hjernen.
Men der fik jeg strikket min egen feel sweater, og den er strikket i Loch Lomond, i den farve, der hedder Eggshell. Jeg skal lige se, om jeg kan fange farven ordentligt. Og så er det sådan en æblegrøn, mohair-tråd, der følger med oppe i kornene. Og den har jeg virkelig brugt meget. Og hver eneste gang på arbejde, så siger min kollega Bettina, ej, det er altså flot, Maja. Og det er den også. Jeg er meget, meget glad for den. Ja, den har jeg virkelig fået brugt meget. Jeg kan ikke huske, om jeg har ændret noget i forhold til mønster og sådan noget. Men den blev færdig, og den er jeg glad for. Og den er blevet brugt rigtig meget. Det kan man måske også se allerede. Den ligger lige der, fordi jeg har nemlig en plads til den derinde. Så er der Fantastic. Det snakkede jeg helt sikkert om til jul. Det gider jeg ikke at vise lige nu. Det kommer vi tilbage til. Det er et sjal, som skulle have været gigantisk, og nu er blevet nissestørrelse og hænger her på nissevæggen. Det står alt bag de andre ting. Det snakkede jeg helt sikkert om til jul. Jeg mistede fuldstændig, jeg ved ikke hvor, med al lysten til at strikke, det forsvandt bare løbende. Og så vil jeg hellere bruge garn som noget andet. Så er der et sjovt projekt. Det kan jeg også kun vise billeder af. Fordi min chef, det er selvfølgelig ikke så sjovt, men min chef, hun væltede på nogle våde blade på hendes træterrasse og brækkede sin ene arm i vinters. Og så havde hun jo gips på. Og så frøs hun helt vildt om sine fingerspidser, fordi gipsen jo, altså man kunne ikke få en vante ud over. Så jeg strikkede denne her mega skøre vante. Og den er nemlig lavet, så den passer med, at den kan komme ud over gipsen, og så skulle den gå hurtigt ind, fordi hun er ikke, så skulle den sidde fast her, ikke? Og den passede perfekt, hun har været mega glad for den, men det er en meget, der er ikke nogen opskrift, den er meget lavet på gefyl, og det tog mig en dag, cirka. Og min chef blev så glad, fordi at hun havde bare rent og pissefrosset med den der gipshånd, hun kunne ikke få noget ud over den, og hun kunne ikke gøre noget som helst. Så der lavede jeg simpelthen en gipsvente. Det er meget nemt at improvisere. Man tager bare ud, indtil det passer. Og så laver man en improviseret tommelfinger, og så lukker man i igen. Det er cirka det, der var. Fordi der er jo bredt på sådan en. Det er jo mega bredt lige her, der hvor gipsen sidder. Nå, så der har jeg simpelthen lavet en gipsvente. Ja, jeg kan ikke sådan forklare den nærmere. Den er lavet i resterne fra Lisettes hue. Klassepædagogen, der jeg snakkede om. Fordi den dag jeg startede på den, jeg blev færdig med Lisettes hue til et møde, jeg var til med mit arbejde med i Viborg. Og der sad min chef ved siden af med den her hånd, der har hun snakket om hele dagen. Det var så pissekoldt med den der hånd, der ikke kunne blive pakket ind i noget. Og så havde jeg jo kun resterne. Jeg havde ikke taget andet garn med, end det jeg sad og strikkede den der hue med. Så da den ligesom var færdig, så gik jeg i gang med at strikke den der vente til min chef, mens vi sad der. Og hun er ikke særlig vild med lilla, og det er jeg heller ikke, så det er perfekt. Men hun er meget, meget glad for resultatet, fordi hun trængte til en vente. Så det var en skøre vente. Så er der en julegave, så nu nærmer vi os slutningen af sidste år. Jeg har også snakket i 25 minutter nu, tror jeg. Fordi min ældste søn, han ønskede sig sådan en her, fordi jeg har en selv, og så vil han også gerne have en. Jeg tror, jeg har glemt min egen hos mine forældre i Sverige. The Snuggle is real. Jeg har lavet lidt færre masker i denne her, end i den originale, fordi at min søn er 10, og den er også en lille smule kortere end den originale. Men det er et kavl, og denne her er strikket, den ser lige så flot ud på kameraet, som den er i virkeligheden, i garn fra Handdyed.dk. Er det ikke den hedder? Den har vi i Aalborg. Denne her grønne købte jeg på en af mine første gange på Salto Mule Festival. Jeg tror, det var første gang på Salto Mule Festival, efter jeg begyndte at strikke. Fordi jeg har været på Salto Mule Festival før, fordi jeg har filtet en hel del. Vådfiltret. Men den her købte jeg deroppe, fordi jeg synes, den var så mega flot. Og det synes jeg stadigvæk. Men den har bare ligget i samlingen i sygt lang tid. Det er jo for dumt. Den mørkeblå, og den er mørkeblå, men det er måske svært at se. Den er meget mørkeblå. Den er en Merino Superfine Merino Comb. Jeg købte hos Garnudsalg i 2017, tror jeg nok. Det er også længe siden. Så begge de her to garn, både den grønne og den blå, er 6 år gamle eller sådan noget. Det har jeg strikket med dem. Og så er der foret, fordi The Snuggle is real har jo det her for. Og den er strikket i en silke, måske. Sygt blød blanding fra
Fredsminde Unica Design. Jeg kan ikke huske basen, hvad den hedder. Fordi hendes baser er opkaldt efter gamle kæledyr. Hvis I ikke vidste, hvorfor de hedder Tamara og sådan noget, så er det noget at gøre med hendes gamle kæledyr. Jeg kan ikke huske, hvad den her hedder. Men den er mega blød, og Karl er meget, meget glad for den. Og det er kun fordi, at det ikke er sådan en vinter længere, at han ikke har den med på påskeferie. Fordi han har levet i den. Han har virkelig, virkelig brugt meget. Jeg troede faktisk, han havde den med, men så fandt jeg den nede i hans skuffe med vanter og huer og sådan. Da jeg var ved at gøre klar i det. Så har jeg lavet et sjal, All Night Diner Shawl, som jeg har vist progress på i løbet af podcasterne, som var en, jeg strikkede. Jeg strikkede til Sara fra Genuina Garn. Der er et billede her af den færdige. Og som er sådan en, der har ligesom 2 vinger, som er ens, og det dræber mig lidt hver gang, og så skulle den strikkes med kun mohair, en tråd flere steder, og det var også en lille smule. Det er nok ikke lige der, at mit lys brænder allerklarest. Så den er blevet færdig. Til sidst besluttede jeg bare, at den skulle være færdig. Den blev færdig den 31.12. Ja. Så den blev færdig samtidig med 2023. Og det var, jeg havde simpelthen besluttet, at jeg ikke ville have den med ind i det nye år. Det skulle være færdig. Så den fik Sara lige i starten af januar. Så den kan man se nede i hendes butik, hvor den hænger og pynter. Og den er skideflot. Jeg vil ikke strikke den igen til mig selv, men det er simpelthen det der vingestrik. 2 ens dele. Så det går lige, når det er strømper og ærmer. Ikke sjældent. Så kom vi til noget sjovt, for så blev det januar, og så fik jeg en idé, som hed, at vi skulle, og det snakkede jeg helt sikkert om i sidste afsnit, fordi det var der, jeg sådan præsenterede det, om at vi skulle have en glimrende start på 2024. Og det fik vi, fordi så lavede jeg glimmergåskald, og I var sygt mange, der strikkede med, og det har været så fedt at se, hvor mange, der har proppet glimmer ind i ting, og men det har bare, altså uanset, selvfølgelig er der kun en vinder af den præmie, der var, men det var også, præmien var jo totalt underordnet i det her, fordi det har bare været en præmie at følge med i det hashtag. Altså hvis du ikke har kigget på glimmergåskald hashtagget, så gør det. Altså, for der er så mange gode idéer til, hvordan man lige kan sparkle tingene lidt op. Og mit eget projekt i glimmergåskanten, det var en ny fin figurvest. Og man kan helt sikkert ikke se glimmeret særlig godt, fordi der er mohair, og den stjæler lidt. Jeg rejser mig over her. Så kan det være. Nå, den er strikket. Jo, måske kan man lige fornemme det. Den er strikket i en tråd lyserød, meget lyserød, pink lyserød mohair fra Permin, som jeg har købt hos Ladybug, og en tråd Cronuella, måske, i et eller andet base, som jeg ikke heller lige kan huske lige nu. Ikke sådan noget strømpebase, sådan en ordentlig base, ikke? Noget uld, et eller andet. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Og en tråd glimmer, som er det her Twinkle fra Kremke. Og der kan I lige se, der er en lille glimter ind der. Men det er altså med hele vejen i denne her. Og den er jeg bare mega glad for. Den har jeg bare brugt helt vildt meget. Og jeg ville faktisk have taget den på i dag, hvis ikke det var fordi det var påskeudgave. Så jeg tænkte, ja, her kan man godt se det. Så jeg tænkte, jeg skulle være påsket i stedet for. Men glimmergås, kald, fin figurvest fra Strikrik. Og den her, det er nummer 2, jeg strikker af den, og det bliver ikke den sidste, fordi den er bare mega god. Jeg har strikket den på 2 forskellige måder. Altså jeg har lavet indtagninger nogle af brystet anderledes her end i opskriften. Og den næste, der kommer jeg nok til at lave den endnu længere. Den her er også en lille smule længere end den første, jeg lavede. Men det der med den sådan lige, den skærer rigtig pænt. Altså, nu er vi lige tør for taletid. Nå, den skærer sådan lige her, hvor at jo, det er sådan nok er mit smalleste sted på kroppen. Så det betyder, at den giver en rigtig pæn sådan, ja. Det ser pænt ud, synes jeg. Det kan jeg godt lide, den måde. Så har jeg sådan en tunika indenunder. Så fungerer det bare. Spot on. Så det var jo starten på året. Og så meldte jeg mig til en teststrik, men jeg manglede noget til at rense pindene, som jeg plejer at kalde det. Det vil sige, når jeg synes, at mange af de projekter, jeg sidder med, er sådan nogle store, tunge projekter, der kræver meget, så har jeg brug for at lave den, der bare går lynhurtigt. Og så fandt jeg opskrift også fra Liebe KBH, som jeg har strikket før, som hedder Tovehugen. Og så tog jeg udgangspunkt i den. Jeg kan ikke huske, om det passede med, altså jeg lavede ikke sådan en strikkefasthedstest. Jeg tog bare og kørte.
Og tænkte, at det nok gik. Og så lavede jeg den her hue, og nu starter jeg lige med at vende den omvendt af, hvad jeg plejer. Og den er strikket i rester, blandt andet resterne fra min vest, og så en masse andre rester. Så den har også en glimmertråd med, som man sikkert ikke kan se en skid af, men altså den er der. Og da jeg så havde strikket den, så tænkte jeg, det kunne være fedt at have sådan en kæmpe mærke på, hvor der ligesom stod glimmergås, ikke? Så jeg skrev til Natasha fra Deadly Daisies, om hun ikke kunne lave sådan en patch til mig, ligesom hun laver, hvor der står alt muligt andet på, men hvor der stod glimmergås. Og så var hun sådan, jo, det kan være sjovt. Og så lavede hun det her. Hold kæft, jeg synes, det er fedt. Altså helt åndssvagt stadigvæk. Og jeg synes bare, det er så fedt. Jeg har brugt den her hue hele tiden, siden den blev færdig. Lige indtil det blev for varmt. Men jeg elsker den. Jeg synes, den er så mega fed. Og min yngste søn, han kaldte mig for glimmergås op i børnehaven, eller SFO'en en dag, da jeg hentede ham, hvor SFO's-lederen, han var sådan, hov, snak pænt til min mor. Så var jeg sådan, jeg har selv bedt om det. Jeg elsker det, og jeg kommer ind på den her igen senere, fordi der kommer til at være noget med noget i slutningen. Følg med. Hold ud. Det skal nok blive godt. Men hvor man måske kommer til at kunne vinde noget af det her. Men den er jeg bare sygt glad for. Ja, så Natasha Deadly Daisies, hun havde så lavet flere. Hun har lavet dem i mange forskellige farver nu. Jeg går ud fra, at de måske ligger på hendes hjemmeside, men hun havde dem også med på Fiberfolk, og der efterlod jeg min hue hos hende, så folk kunne se, hvordan jeg havde brugt den. Hun sagde, det var altså virkelig fedt, fordi folk var sådan, gud, det er ikke en fed idé. Så fik hun altså solgt en del af dem også, i alle mulige farver. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Nå, men som sagt, så havde jeg jo så meldt mig til og den er strikket rester. Alt muligt. Blandt andet sådan en krasse uld. Nå. Så havde jeg meldt mig til at strikke en teststrik, som krævede alt fokus cirka. Det gjorde den faktisk ikke. Men så fik jeg lært noget. Jeg har strikket mønsterstrik i mange år. Jeg har lavet mange islandske sweatre, og lige pludselig, da jeg skulle lave den her teststrik, så for første gang fik jeg sådan helt forstået, hvordan man strikker Fair Isle. Sådan fuldstændig styr på, hvordan man skal lægge trådene, og hvordan man låser dem rigtigt. Og jeg har jo gjort det. Jeg har gjort det før, og jeg har kigget på mine gamle sweatre, de er lavet rigtigt og sådan noget. Men jeg har bare ikke forstået, hvorfor det var rigtigt, eller hvad det var, jeg burde gøre, eller sådan, altså, det der med dominans har jeg ikke sådan 100% fået siddet fast. Men lige pludselig så fik jeg bare sådan jeg fandt en video, der forklarede det på en eller anden måde, som bare min hjerne forstod. Og det er jo det, der er nogle gange med det her, ikke? Det er, at man kan høre tingene på 1000 forskellige måder, og man fatter det overhovedet ikke. Lidt hvis man snakker med Helle om strikkefasthed, for eksempel. Helle Pagter. Undskyld, Helle. Men det er rigtigt. Men altså, så kan man høre tingene på 100 måder. Der er 100 mennesker, der forklarer en det, og man fatter stadigvæk ikke en bjælde. Man gør bare et eller andet, og så virker det, eller så virker det ikke. Og sådan har det nok lidt været for mig, og det her Fair Isle strik, og lige pludselig så fik jeg bare sådan en åbenbaring, da jeg så den her ene video, hvor jeg bare var sådan, gud, og det er ikke sikkert, at den vil virke for nogen andre, så jeg kan ikke henvise til den. Men hvor der ligesom er en, der forklarer, sådan her ser det ud, og det er det her, der sker, og hvor jeg bare var sådan, total emoji med eksploderende hjerne. Nå, fordi jeg skulle strikke rigtig meget Fair Isle på den her vest. Det er Hardcore Slipover fra Clara Eggers. Og den er bare blevet fed, synes jeg. Den er strikket i en tråd Pernilla fra Filcolana. Det her er reklame, fordi jeg har fået garnet sponsoreret til teststrikken. Det er en tråd Pernilla fra Filcolana, den farve, der hedder Deep Mahogany, som er en ny brun farve fra dem. Og så er det den, som en farve fra Knit Love Wool, som hedder Paradise Sunset. Det skriver jeg lige, fordi den er lige forsvundet af min hjerne. I hendes Organic Merino DK base. Men den er bare mega fed, den her vest. Og den sidder mega godt. Og jamen, altså, den er vokset i vask. Så den er lidt større, end den burde have været. Men jeg håber, den vokser ind af igen næste gang, den bliver vasket eller et eller andet. Den er bare blevet pissefed, synes jeg. Virkelig. Og altså, jeg har aldrig nogensinde været med i en teststrik, som var så gennemført og ordentlig
og uden problemer, som den her hos Clara Eggers. Og det er ikke noget, jeg har blevet betalt nogen steder fra, for at sige. Det er 100% ud af egen. Clara har tænkt over alt i den her teststrik. Hun har lavet et diagram til alle størrelser, sådan så at det her mønster, det passer fuldstændig, sådan så det går helt ud til kanten. Og at maskerne ligger så rigtigt. Hun har tænkt over sådan noget med, at hvis du laver en indtagning der, så forsvinder den maske, så derfor skal den faktisk være en anden farve, for at det passer med, at mønstret går helt op. Jamen, hun er bare dygtig. Altså hold lige, og hvis I ikke følger med ind hos Clara, så gør det lige. Hun er også skidesød. Men jeg er bare fuldstændig på røven over, hvor dygtig. Det er virkelig det bedste, jeg har teststrikket, og det er no offense til alderen. Hun har også prøvet, altså heroppe i sammensøgningen i skuldrene, ikke? Så har hun lige sørget for, at det også passer sammen. Sådan så den næsten, altså den bliver selvfølgelig ikke usynlig, fordi at hjerterne jo ikke kan være hjerter i 2 retninger. Men så de så bliver sådan nogle diamanter oppe i toppen i stedet for, ikke? Nu skal jeg så lige finde til sammensøgningen, så godt er det, ikke? Men hold kæft, hvor er det bare. Det her, ikke? Hun har også lavet en, der hedder Hardcore Light tidligere, som findes i både voksen- og børnestørrelser og alt muligt. Og den har jeg tænkt, at jeg også er nødt til at strikke. Og så har hun nemlig lavet den, hvor i Hardcore Light, der får man også et diagram med sådan nogle dødning i hovedet. Det har jeg også tænkt. Den vil jeg gerne have. Men denne her, jeg har strikket den i den 3. største størrelse, tror jeg. Så den går altså op til sådan noget 135, 140 eller andet i brystmål. Så den er også size inclusive. Ja. Den kan jeg varmt anbefale. Hardcore slipper Clara Eggers. Det kunne jeg godt finde på at lave igen. I en størrelse mindre, tror jeg. Så den kommer til at sidde lidt mere til. Nå. Det var den første side i min meget lange liste her. Nej, der er kun 3 ting tilbage. Og den ene ting er virkelig skør. Så er jeg blevet færdig med en nilsvætter til Laurits, som jeg begyndte på i november. Men hvor garnet har ligget der rigtig, rigtig længe. På Saltum Uldfestival sidste år. Forrige år var jeg afsted med Marie Skov og hendes familie. Jeg tror det var forrige år. Var det sidste år? Det er også lige meget. Der faldt Laurits over noget blåt garn inde hos By Killerik, som han forelskede sig hovedkuls i. Og så købte vi et nøgle af den i DK Weight, og så ventede jeg. Ja, det har sgu ikke været i år så. Eller sidste år. Det har været forrige år. Og så gik jeg og ledte efter den rigtige farve til at være kontrastfarve, og så fandt jeg, eller det var faktisk Lone, der sagde, den har jeg. Lone er Lone Sock Lady. Lone. Hun sagde, den har jeg der liggende, og og det havde hun så. Som er sådan en tweet med røde og blå og gule små nister i, og jeg har den ikke med her. Og trøjen er med min familie på påskeferie. Fordi Laurits er sindssygt glad for den, og Laurits gider aldrig gå med strik, så det er bare mega fedt. Men jeg sætter billeder ind. Det er den opskrift, som hedder Nilsvætter fra Sana Strik. Og den kan jeg godt anbefale. Jeg vil dog anbefale, at man strikker mønsterdelen på en større pind. Det kommer jo på, hvordan man strikker en strikkefest og sådan noget. Men skulle jeg strikke den igen, så vil jeg gå en halv pind op i mønstret og en halv pind ned. Altså en hel pind ned i forhold til overkroppen på underdelen. Fordi at det er, man strikker først den ene farve og så den anden farve. Og det betyder altså, at mønstret trækker så meget sammen. Så da jeg første gang strikkede kroppen, så gik trøjen sådan her. Fordi min strikkefasthed ændrede sig så meget, så den gik sådan her. Det var ikke særlig pænt. Så pillede hele kroppen op igen, og så strikkede den en gang til på en helt pind mindre, end det som overkroppen var strikket på, og så passede det. Men næste gang ville jeg også gøre det. Så vil jeg gøre det igen. Laurits er vildt glad for den. Jeg synes, den er blevet sindssygt flot. Og den er med på ferie. Det er bare en kæmpe... Ja. Så har jeg strikket en grim dims. Den er meget ny. Den har jeg strikket sidste uge. Forrige uge. Jeg strikkede den, fordi vi skulle bruge noget påskepynt til at lave noget blikfang på en præmie til vores påskeaktivitet på mit arbejde. Og så har jeg strikket denne her grimme lille æggekylling. Jeg startede med at tænke, at jeg strikker et æg, og så blev det bare sådan helt improviseret ud af hovedet med noget garn, vi havde liggende op på arbejdet. Og så blev det bare ikke særlig pænt, og så tænkte jeg, så laver den op til en kylling. Så jeg har lavet en æggekylling
ud af garn fundet på mit arbejde. Og pinde fundet på mit arbejde. Ligesom min lisserne, jeg strikkede i sommer. Jeg ved ikke, om den er pæn, men den er der i hvert fald. Vores direktør har skrevet, at hun synes, det var mægtig sød. Så det er jo godt nok. Ja. Ja, det var vist ikke mere at sige om det. Så er jeg blevet færdig med noget. Nu bliver det okay. Kan vi få... Nej, jeg spiller ikke musik nu. Trommevivl, tak. Giv mig lige en trommevivl lige med stuerne. Film, at I laver en trommevivl og send den til mig, og så sætter jeg den ind næste gang. Jeg er blevet færdig med min Cactus Flower Sweater. Den startede jeg på i juni, da Helle Pagter, hun lavede sammenstrik. Nu kan man faktisk næsten se, kan jeg gøre sådan her? Det sjal, der hænger heromme, det er det, som jeg ikke gad snakke om før. Nå. Helle Pagter startede en sammenstrik, der hed Cactus med Pagter. Og jeg var bare herreklar og med og på. Jeg synes, den var skideflot. Det er et design for Cami Jo Knit. Men jeg gad ikke det der lyse noget. Nej, nu begynder den her at sige lyde. Jeg slår lige lyden i hjælp på min telefon. Jeg gad ikke de der lyse farver og grøn, fordi jeg har så meget grøn. Så jeg gik i samlingen, og så fandt jeg en masse mærkelige rester og noget andet. Og så besluttede jeg, at kontrasten i midterstriben her skulle være Take a Walk on the Wild Side, men jeg havde ikke ret meget mohair af den. Og så skrev jeg ud på Facebook, på Instagram, om der var nogen, der måske havde en lille rest af den. Jeg skulle bruge sådan noget 8 gram. Og det havde Louise fra Strik med Ulise. Og så sendte hun den til mig. Og nu er den simpelthen blevet færdig, min Cactus Flower Sweater. Den er strikket heroppe, der er det en Baby Silk Pakka, hedder den, fra Malabrigo, sammen med en Merino Singles fra Olaen. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Olaen. Jeg ved ikke. Jeg skriver det. Som jeg købte engang på tilbud. Og som bare har ligget, fordi den var lilla, og jeg er ikke jo igen så vild med lilla. Men den her kombination, hvor det er den her, den giver det her sådan effekt, som det her giver, det synes jeg er flot. Det er fint. Og så er det jo så Take a Walk on the Wild Side fra Painters Yarn på en sokkebase og i mohair. Og jeg havde besluttet, at jeg ikke gad at have det hele til at være mohair, fordi jeg har så meget mohair, tror jeg, og jeg havde brug for noget, der ikke er mohair. Det er derfor, der er alpaca med. Den sidste er en Admiral Hanf fra Schoppelbolle, fra Speedy Needles, og en Alva fra Filcolana, som medløber. Og jeg synes, det giver en mega fed effekt, og det var også det, jeg havde håbet på, at det kun er kontraststriben. Kan man se det? Ja, men at den er den eneste, der sådan er mohair. Fordi den får ligesom lidt mere halo i kontrasten, og det giver jo bare, at kontrasten stikker sådan ligesom mere frem. Altså bliver mere synlig på en eller anden måde. Jeg har haft den her, nu tager jeg den lige på. Jeg mangler at sy et mærke i nakken, så derfor så skal jeg lige være sikker på, hvor nakken er. Den er der. Jeg har haft den på nærmest hele påsken. Nu kommer den lige ud over smækbukser og alting. Ikke? Så skal jeg nok lige gøre, så I kan se mig. Dut. Men den sidder bare så godt, synes jeg. Måske ikke lige med smækbukser indenunder, men altså. Den har en virkelig, virkelig fed pasform til mig, synes jeg. Jeg føler mig mega godt tilpas i den, og det er nok ikke den eneste, jeg kommer til at lave den her slags. Fordi, ja, den er bare pissegod. Ja, så Cactus Flower Sweater fra Cami Jo Knit. Det er det første, jeg har strikket af Camillas Designs. Bum. Det lover godt, hvis det her er standarden, skulle jeg sige. Jeg synes i hvert fald, den er virkelig, virkelig god. Det er ikke altid, jeg synes, at trøjer sidder pænt på mig. Sådan. Det kommer an på, hvad det er for en type. Den der, det kunne godt være en ny favorit sammen med min Sorel. Den anden, min Sorel. Ja. Og dermed, efter, det ved jeg ikke, 3 kvarters snakken, er jeg nu igennem listen af færdige projekter. Så er der ikke så langt tilbage. Jeg har kun 3 i gang med på. Der er sket det, at når man har fuldtidsjob
har jeg fundet ud af. Så har man ikke så meget tid til at strikke, som man måske plejede at have, dengang man ikke havde fuldtidsjob. Og derfor så får jeg ikke strikket så meget, og derfor så har jeg heller ikke gang i så mange projekter, fordi jeg synes, det var pisseirriterende, at jeg ikke blev færdig med noget. Og jeg synes, selvom jeg strikkede hver aften, så var der aldrig nogen ting, der blev færdige. Det var fordi, så strikkede jeg på noget nyt hver aften og sådan. Så nu har jeg simpelthen skåret den sådan helt ind til benet, at jeg har 3 projekter, jeg strikker på ad gangen. Det ene, det er et par strømper, dem startede jeg på i sommer. Det er sådan, jeg har fik et sokblank i fødselsdagsgave sidste år af Lone. Sokblanks, det snakker vi om næste gang, fordi der er masser at fortælle om det her. Men jeg fik et sokblank af Lone i fødselsdagsgave sidste år. Jeg har fødselsdag med. Og de startede med at strikke af i sommer, som sådan en ekstra strømpe til, når jeg var færdig med månedens strømpe for Lone. Og dem er jeg gået i gang med at strikke på igen. De har jo altid været med i tasken, men jeg har bare ikke strikket så meget på dem. Men nu er jeg faktisk, jeg har lavet 1,5 strømpe nu, så det hjælper på det. Der går ikke så lang tid, så de er færdige. Og dem har jeg ikke taget med her, det er bare et par strømper. Jeg vil få jer se i pludselig. Men så er der 2 nye ting, jeg har startet op på, som I ikke har set. Den første, det er denne her. Det var noget, jeg blev inspireret til af Helle Pagter. Det er jo sådan, at Kirsten Brun, hun hvert år har sin... hvert år, det har hun haft de sidste par år i hvert fald, har den her årstæppe sammenstrik. Og jeg har tænkt over det flere gange, at det vil jeg gerne være med til, og jeg får ikke strikket en skid på nogle tæpper. Og så begyndte Helle at strikke Jigsaw Blanket sidste år på et andet tidspunkt. Og så blev jeg inspireret og tænkte, det har jeg egentlig også gerne vil strikke længe. Så derfor, så har jeg simpelthen besluttet, at jeg strikker med i årstæppet, og så har jeg samlet sådan en kurv fuld af rester. Det er ikke alle mine rester. Det er bare de næste par farver, jeg tænker, jeg måske kommer til at få brug for, der ligger hernede i. Og jeg er i gang med nogle grønne og blå felter til at starte med. Og dem, jeg har strikket med, har jeg så smidt over i en anden kurv. Altså de rester af resterne, der så er der. Som der ligger, det er hovedsageligt lidt grønt. Og gul ligger så lidt nedenunder, fordi det er den næste farve, jeg kommer i gang med. Fordi jeg har besluttet at lave den sådan lidt inspireret af en regnbue, sådan så den kommer til den ene ende at være blå og grøn, og så går den op i gul, orange, rød og ned i lilla, som så går i den blå igen. Så den kommer til at være sådan lidt de lopjagtsanger. Og min tanke er, at der er 47 felter i det her tæppe. Min tanke er at strikke et felt om ugen, og så passer det med, når vi når til uge 47, så skulle jeg meget gerne i gang med det sidste felt. Og så har jeg jo 48-49-ish til at lave hele eye-korten og få det vasket. Så er det jo færdigt det året om. Og man starter cirka med det felt, der er der. Det tror jeg nok var det, der var nummer 1. Så strikker man jo derudad. Og jeg er lige blevet færdig med felt nummer 12, som er meget svært at se på kameraet, tror jeg, at det er grønt. Men det er sådan en gulgrøn, syregrøn. Ja. Og så skal jeg i gang med felt nummer 13 og felt nummer 14, fordi i dag er det mandag i uge 14. Så de 2 felter skal jeg have strikket, men ellers så passer det med, at jeg faktisk er nogenlunde med. Jeg havde det ikke med på påskefør, det er ikke lige sådan et, man tager med sig. Så derfor så er det okay, at man lige kommer bagud en gang med, fordi felterne tager heller ikke længere tid. Altså der er nogle af dem, det her for eksempel, det er sådan noget 4 gram garn, ikke? Det tager jo ikke lang tid at strikke det. Så det her skulle jeg så meget gerne blive til et Jigsaw Puzzle Blanket. Det er allerede større end nogle tæpper, jeg nogensinde har strikket før. Og se, så er jeg også, Helle gav mig en gave, som har gjort mig afhængig af de her små dimser, som hun også bruger. Så den ikke sød? Nå, den synes jeg bare passer godt til et restetæppe. Den næste felt regner jeg med bliver i de her farver. Ups, den her. Ej, nu tabte jeg gør. Denne her, som er den samme grønne, det er resten fra det kavle, jeg lavede til Karl i julegave. Og så tror jeg, at det sidste i det her hjørne bliver i en, som er noget glimmergarn. Som også er en rest fra et eller andet. Et par strømper, tror jeg. Måske. Jeg kan ikke huske det. Så den er jeg gået i gang med i januar, kan man sige. I forbindelse med årstæppet 2024. Derfor har jeg heller ikke set den før. Mindre jeg følger med på Instagram, der har jeg dog vist den fra. Og så er der en anden ting, og den er jeg lige gået i gang med, fordi netop, som jeg lige sagde, så har jeg haft lidt svært ved at overskue at have for mange ting i gang. Fordi så bliver jeg aldrig færdig med noget, og ja, whatever. Så da jeg havde besluttet, at jeg ikke skulle gå i gang med noget nyt, før jeg var færdig med cactus flower sweater, som jeg lige har smidt ned på gulvet. Og den blev jeg jo så færdig med lige inden påskeferien.
Så derfor så fandt jeg et nyt projekt til påskeferie. Og det fede ved det her projekt, det var, at der kunne jeg bruge det garn, som jeg ikke brugte til Westnet sammenstrikken i 2022. Det ved som, der var ude for døren. Fordi der skulle bruges det samme mængde, som jeg havde dengang. Og nu starter jeg lige med at vise det her. Det er tofarvet patent og retstrik. Og det er en ufarvet jak, silke merino jak fra Ladybug, det står på faktisk. Og så er det fra Ching Fibers i England. Den farve, der hedder Hero, som jeg har været forelsket i. Altså jeg har jo ikke så meget til blå, men den her blå er den flotteste blå, jeg nogensinde har set. Den er sådan helt elektrisk blå. Og den fik jeg min veninde Mona til at købe med hjem, da hun var på tur til Amsterdam på et tidspunkt. Og de to sammen, det er så de to, som der er heri. Og så kommer der til at være en kontrastfarve rundt i kanten. Jeg skal nok vise designet lige om lidt. Som bliver denne her. Så det er de her 3 farver, der bliver som bliver til det her projekt. Og det her, det er ret siden. Og det er simpelthen fordi, jeg skulle være garn nok, fordi jeg synes måske faktisk, at den her side er den pæneste. Fordi der er mere blå. Men heldigvis, fordi det er tofarvet patent, kan man nu bare vende den, som man vil. Bare man sørger for at hæfte enderne pænt, ikke? Men det er simpelthen fordi, der skal bruges mere af farve A, som er den, der ligger forrest her, end der skal bruges af farve B. Så derfor og jeg har mere farve A, end jeg har af farve B. Det er begge to singles bundet garner, eller 3 faktisk også. Den her orange er også, den der orange er også en single garn. Og det bliver til, det er, jeg skriver det lige. Det er et shrug, som er sådan lidt en blanding af et sjal og en cardigan. Det kan jeg ikke blande rundt siderne her. Det hedder Shusui Shrug, og det er fra Sosu Knits, altså Susan Sommers. Så det er Susan Sommers Shusui Shrug. Det er sådan en test om, hvor fuld du er. Den ser sådan her ud. Jeg sætter lige nogle billeder ind heroppe i stedet for, det er nok nemmere at se det ordentligt. Så det er en opskrift, jeg købte for sindssygt længe siden, og som har ligget, fordi jeg vidste, at jeg gerne ville lave den. Hvis I ikke kender Susan Sommers Sosu opskrift, så gå lige ind og tjek hende ud på Ravelry. Hun har nogle mega fede nogle. Mona, min veninde, har også strikket sådan en hoodie cardigan, hun har lavet. Og den har jeg også på listen. Den skal jeg også strikke på et tidspunkt. Den er mega fed. Den har fået dovendyr. Nå, men det her projekt gik jeg i gang med. Det har været mit påskeferieprojekt. Jeg havde lavet en fejl, så jeg har strikket 10 omgange bagud på et tidspunkt. Nu er jeg godt på vej igen. Og det man starter med at strikke er, nu skal jeg selvfølgelig vente den. Ja, det er rigtigt. Det er skulderstykket her, indtil at man begynder at lave nogle udtagninger i forbindelse med ærmestykket. Og jeg har sat den på så lang snor, det burde kunne lade sig gøre det her. Sådan der. Dut. Så der mangler en del endnu. Men det er sådan et projekt, jeg nyder at bruge tid på, når jeg har hjernekapaciteten til det, hvilket jeg ikke lige havde i går aftes, så der har jeg strikket på tæppet, som jeg viste for et øjeblik siden. Ja, Shusui, shrug, strømper og tæppe. Det er de 3 ting, jeg har gang i. Nu kommer vi til det sidste. Flot holdt ud, hvis du stadigvæk er med. Nu kommer gevinsten. Jeg har fødselsdag lige om lidt. Nej, okay, vi starter lige med et andet sted med historien. For et par uger siden, så var der fiberfolk i Vejle, og der var jeg nede. Jeg købte faktisk ikke ret meget. Jeg købte nogle flere sådan nogle her endedutter. Blandt andet på lyserøde dovendyr, men til dem her bare lyserøde. Ja, så der jeg købte et nøglegarn fra Knitgård, som lukker, og derfor så var der 50%, og det bliver foret i kavle mere, tror jeg. Nå, men det var overhovedet det, jeg ville fortælle om. Da jeg gik rundt, jeg har fået noget i øjet nu. Da jeg gik rundt på, jeg tjekker lige det her. 2 sekunder. Sådan der. Ingenting i øjet længere. Da jeg gik rundt på Fiberfolk og kiggede på de skønne sager, det
det var ikke fordi, jeg ikke havde lyst til at købe mere. Jeg kunne sikkert også godt have fundet penge til at købe noget mere, hvis jeg virkelig gerne ville have haft noget. Men det, der sådan er gået op for mig, også i forbindelse med, at jeg ikke strikker på så mange ting og sådan noget, det er, at jeg jo har vildt meget lækkert garn. Altså det vidste jeg godt. Det var ikke sådan, det er ikke sådan, wow, hvad, jeg har meget garn. Jeg har rigtig, rigtig meget garn, og jeg har rigtig meget lækkert garn, og jeg har købt det hele, fordi jeg gerne vil strikke med det, og derfor så prøver jeg at lade være med at købe alt for meget, med mindre det til at supplere til noget. Altså hvis jeg nu havde haft 4 nøgler, jeg vidste, jeg gerne ville bruge til den her, men manglede et, så er det okay at købe det ene for at få brugt de 4 andre. Okay? Og sådan har jeg egentlig haft det i lang tid, men jeg tror, jeg er bare blevet bedre til sådan. Altså jeg elsker at gå ned i min egen garnsamling. Jeg skal nok på et tidspunkt, så tager jeg jer med garnsamlingen. Men jeg elsker at gå ned i min egen garnsamling og finde noget, der bare er lækkert. Så derfor så skal det virkelig være noget, hvor jeg tænker, det der, det ved jeg lige, hvad jeg skal blive til, før at jeg gider at købe noget nyt. Eller også skal det være en kvalitet, eller en garnfarve, jeg ikke kender, eller sådan. Altså jeg har jo en masse sådan nogle undvigelser for rene. Men mens jeg gik rundt derinde, så var der en ting, der fristede mig lidt mere end alt muligt andet. Og som jeg alligevel ikke købte. Men jeg stod og kiggede på noget garn hos, eller nogle tasker eller et eller andet, og så vendte jeg mig om, og så kiggede jeg over på Bettina fra Anettas Worlds, altså Anettas Worlds butik på Fiberfolk. Og Bettina har jo nogle sindssygt flotte farver, og meget sådan dybe, luscious, altså sådan, hun har bare nogle lækre farver, ikke? Men der var en, der stak ud. Der var en, som stak helt af, faktisk, for alt det, hvad Bettina hun normalvis har. Og det var den, jeg fik øje for. Det var den, hvor jeg tænkte, den er flot, den der. Så jeg gik over, og så tog jeg den, og så sagde jeg, Bettina, det her er det flotteste, jeg længe har set. Ej, hvor er den flot. Og så sagde Bettina, prøv at den er, altså jeg kan slet ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op for hende. Og så er jeg sådan, hvad? Og så sagde jeg, det er fordi mine kunder, de kender jo godt mine farver, og de kommer ikke til mig for at købe den her farve. Hvis de skulle have den farve, så ved de også godt, hvor de skal gå hen. Nu får jeg lige godt over at se farven her, ikke? Den er neon orange. Den er fuldstændig fabelagtig neon orange. Den er så fed. Altså, den passer jo til alt, hvad jeg ejer. Og jeg var over flere gange og kramme med den, og jeg kan bare ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal strikke, og orange og grøn er de 2 farver, som jeg har absolut mest af i min samling. Jeg har så meget orange og så meget grøn. Jeg har ikke det her. Jeg var bare over mange gange. Mange gange. Og æge det her garn og sige, Og Bettina, hun sagde hver gang, jeg kan ikke komme af med det, fordi folk, de går jo ikke. Hvis man skal have sådan nogle farver, så går man jo ikke til Bettina. Så ved man godt, det er ikke Bettinas farver. Men det er det jo så, fordi hun har jo farvet eller noget 20 af hver, og hun har masser tilbage. Så hvis at det nu er dine farver, så kan jeg jo anbefale, at du kigger ind til Bettina. Hvis du skal have mange af dem, så kan du sikkert også få en god pris. Fordi hun vil gerne sælge dem. Og så sagde hun, hvis du nu får de her 2 med, ja, ikke til mig, havde det bare været. Og så kan du jo forære dem til nogle af dem, som at der godt kan lide den slags farver. Som er lige så vild med sådan noget neon som dig. Og som vil sætte pris på dem, så må du godt få dem her med, og så give dem til nogen, som godt kan lide neon orange. Jeg sagde også, kan jeg ikke bare beholde dem selv? Men nej, det var ikke det, der var aftalen. Fordi Bettina vil selvfølgelig også gerne have, at de nævner. Så det er reklame, sponsorat, reklame. Nå, og så gik jeg rundt med dem, og alle steder, hvor jeg kom hen og snakkede med folk, som kender mig, så sagde ej, det er totalt meget lige dig. Og så sagde de et andet navn, det kommer jeg ind på lige om det. Så kom jeg ned til Natasha, og så stod jeg sådan her med de her, hvor flot de er. Natasha fra Deadly Daisies. Hvor flot de er. Og så sagde hun, hvad skal du bruge dem til? Så sagde jeg, jeg skal give dem væk. Og så sagde hun, ej, men skal du så ikke give dem væk sammen med noget? Nu kommer det ind i billedet her. Fordi Natasha havde som sagt lavet de her glimmergåsmærker i mange farver. Inklusiv orange. Det er bare fedt der. Jeg har tænkt det her, ikke? Det vil være den perfekte Musselburgh hat eller et eller andet. Så Natasha har givet et glimmergåsmærke. Der er jo ikke noget glimmer i her, så hvis man skal have glimmer i, så må man altså selv putte glimmer i sit glimmergåsværk. Men der er glimmergåsmærke med orange glimmer.
og der er orange garn. Og det man skal gøre for at kunne vinde det her, det er, at man skal skrive, hvem man tror, jeg tænker på, når jeg siger, at der er en anden i vores strikkeverden, som også podcaster, og som også har en kæmpe svaghed for orange farver, neonorange in particular, og som også er vædder, fordi det er jo det, der er det er jo min fødselsdags giveaway. Og jeg er vædder, så har min fødselsdag her i marts-april måned, og hende jeg tænker på, hun har også fødselsdag her i marts-april måned. Og hun har faktisk lige haft, så det var i marts måned, det er den 25. tror jeg måske. Hun må rette mig, for jeg er ikke i tvivl om, at en af de første, der kommer til at skrive hernede, hvem det er, jeg snakker om. Hun ved godt, det er hende, jeg snakker om. En dansk podcaster, som er vædder, og som er fuldstændig vild med neonorange farver, og som ikke er mig, men en anden end mig, og som bor i Holstebro, så får I fandme heller ikke flere hints. For nu tænker jeg, at den ligger lige til højre benet. Hvis du gerne vil vinde dem her, så skal du bare skrive en kommentar. Og du skal gøre det inden min fødselsdag, som er den 13. april. Nu kigger jeg lige, hvad dag det er. Jeg tror, det er en lørdag i år. Det er en lørdag. Så den lørdag den 13. april, det vil sige, du har 13 dage fra nu, til at skrive en kommentar. Du må også gerne skrive tillykke med fødselsdagen, og hurra, hurra, og alle er seje, og I var det dejligt at følge med. Og sådan noget. Men det er vigtigt, at du skriver et eller andet. Jeg tror, du taler om bla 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 nede i kommentarfeltet. Og så tillykke med fødselsdagen selvfølgelig. Lige skriv det også, ikke? Til alle væddere, tillykke med fødselsdagen. Så kan du altså vinde Anitas World. Ikke Anita, Anitas World. Undskyld, Bettina. Anitas World, det er intern, ikke? En superfine merino silkeblanding. Det er den her. Nå, og så en kit mohair, super kit mohair silkeblanding, altså silk mohair, ikke også? Til at lave for eksempel den flotteste glimmergåshue nogensinde. Og jeg ved, at hende, som jeg snakker om, hun vil rigtig gerne selv vinde præmien, fordi hun havde faktisk spurgt, om jeg ikke kunne sørge for at lave en konkurrence, som var så specifik, at kun hun kunne vinde den. Men det kommer ikke til at ske. Så i stedet for så lave en konkurrence, hvor I alle sammen skal ønske hende tillykke med fødselsdagen. Og mig. Og alle andre videre. Ikke? Jeg håber, I kan regne det ud. Nej, det kan I godt, I jo ikke. Så ellers så kan de første stiks regne det ud, og så skriver de navn, og så kan alle de andre jo bare skrive efter. Inden den 13. april 2024, for der trækker jeg vinderen. Okay? Det var det for i dag. Nu skal jeg nok stoppe med at snakke. Jeg tror, jeg snakkede i over en time. Verdens længste podcast. Nå, jeg håber, I har nyt påskedagene. Jeg håber, at I har det godt derude, og alle sammen har fået en glimrende start på året, og trives der, hvor I er, og alt det der. Jeg har det godt. Jeg er glad, og jeg glæder mig til at få redigeret det her og sendt det ud i verden, sådan så der kommer noget nyt fra mig. Tak for jer. Tak for nu. Vi ses ude i verden. Lige pludselig. Hej.